Maur. Mye. Maur. Mye. Maur. Mye. Maur. Bær. Bjørn. Bær. Bjørn. Bær. Bjørn. Bær. Bjørn. Kat. Katt. Kat. Katt. Kat. Katt. Kat. Katt. Hun. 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 Ko. Ku. Ko. Ku. Ko. Ku. Ko. Ku. Rev. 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 Frø. Frosk. Frø. Frosk. Frø. Frosk. Frø. Frosk. Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Maur. Myre. Maur. Bær. Bjørn. Bær. Bjørn. Kat. Katt. Kat. Katt. Hun. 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 Ko. Ku. Ko. Ku. Rev. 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 Frø. Frosk. Frø. Frosk. Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. Gris. Svin. Gris. Svin. Gris. Svin. Gris. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Kanin. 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 Su. Dyrehage. Su. Dyrehage. Su. Dyrehage. Su.
Dyrehage. Klasseværelse. Klasserommet. Klasseværelse. Klasserommet. Klasseværelse. Klasserommet. Klasseværelse. Klasserommet. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Ur. Klokke. Ur. Klokke. Ur. Klokke. Ur. Klokke. Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. Gulv. Etage. Gulv. Etage. Gulv. Etage. Gulv. Svin. Gris. Svin. Gris. Hundevalp. Valp. Hundevalp. Valp. Kanin. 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 Su. Dyrehage. Su. Dyrehage. Klasseværelse. Klasserommet. Klasseværelse. Klasserommet. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Ur. Klokke. Ur. Klokke. Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. Gulv. Etage. Gulv. Blomst. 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 Vind. Venn. Vind. Venn. Vind. Venn. Vind. Venn. Lekse. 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 Krit. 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 Stol. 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 Lem. Kropp. Lem. Kropp. Lem. Kropp. Lem. Kropp. Hånd. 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 Ben. Bein. Ben. Bein. Ben.
Bein. Ben. Bein. Fod. Fot. Fod. Fot. Fod. Fot. Fod. Fot. Ansigt. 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 Blomst. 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 Ven. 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 Lektie. Läxa. Lektie. Läxa. Krit. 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 Stol. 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 Lem. Kropp. Lem. Kropp. Hånd. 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 Ben. Bein. Ben. Bein. Fod. Fot. Fod. Fot. Ansigt. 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 Øy. Øye. Øy. Øye. Øy. Øye. Øy. Øye. Nese. Nesa. Nese. Nesa. Nese. Nesa. Nese. Nesa. Øre. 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 Mun. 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 Hals. Nakke. Hals. Nakke. Hals. Nakke. Hals. Nakke. Mad. Mat. Mad. Mat. Mad. Mat. Mad. Mat. Bøf. Stor fekjøtt. Bøf. Stor fekjøtt. Bøf. Stor fekjøtt. Bøf. Stor fekjøtt. Brød. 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 Slik. Sukkertøy. Slik. Sukkertøy. Slik. Sukkertøy. Slik. Sukkertøy. Kylling. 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 Øy. Øye. Øy. Øye. Nese. Nesa. Nese. Nesa. Øre. Øre. Øre.
Øre. Munn. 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 Hals. Nakke. Hals. Nakke. Mad. Mat. Mad. Mat. Buff. Stor fekjøtt. Buff. Stor fekjøtt. Brød. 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 Slik. Sukkertøy. Slik. Sukkertøy. Kylling. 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 Fisk. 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 Marmelade. Syltetøy. Marmelade. Syltetøy. Marmelade. Syltetøy. Marmelade. Syltetøy. Kartoffel. Potet. Kartoffel. Potet. Kartoffel. Potet. Kartoffel. Potet. Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. Luk. Tæt. Luk. Tæt. Luk. Tæt. Luk. Komme. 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 Fisk. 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 Marmelade. Syltetøy. Marmelade. Syltetøy. Kartoffel. Potet. Kartoffel. Potet. Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. Luk. Tæt. Luk. Komme. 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 Gå.
gå, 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 se, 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 holde øje, se, holde øje, se, holde øje, se, holde øje, se, lyt, lytte, lyt, lytte, lyt, lytte, lyt, lytte, sige, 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 fortælle, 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 sæd, sitte, sæd, sitte, sæd, sitte, sæd, sitte, stå, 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 begynde, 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 opkald, anrop, opkald, anrop, opkald, anrop, opkald, anrop, gå, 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 se, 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 holde øje, se, holde øje, se, lyt, lytte, lyt, lytte, sige, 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 fortælle, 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 sæd, sitte, sæd, sitte, stå, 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 begynde, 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 opkald, anrop, opkald, anrop, gør, gjøre, gør, gjøre, gør, gjøre, gør, gjøre, hjælp, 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 vær godt, vært, vær godt, vært, vær godt, vært, vær godt, vært, blæv, gøre, blæv, gøre, blæv, gøre, blæv,
Gjøre. Terninger. Terning. Terninger. Terning. Terninger. Terning. Terninger. Terning. Koge. Kok opp. Koge. Kok opp. Koge. Kok opp. Koge. Kok opp. Sted. Steke. Sted. Steke. Sted. Steke. Sted. Steke. Vil have. Vil. Vil have. Vil. Vil have. Vil. Vil have. Vil. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Købe. Kjøpe. Købe. Kjøpe. Købe. Kjøpe. Købe. Kjøpe. Gøre. Gjøre. Gøre. Gjøre. Hjelp. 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 Vær godt. Vet. Vær godt. Vet. Leo. Gjøre. Leo. Gjøre. Terninger. Terning. Terninger. Terning. Koge. Kok opp. Koge. Kok opp. Sted. Steke. Sted. Steke. Vil have. Vil. Vil have. Vil. Tå. Ha. Tå. Ha. Købe. Kjøpe. Købe. Kjøpe. Løp. Løpe. Løp. Løpe. Løp. Løpe. Løp. Løpe. Hoppe. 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 Dans. Danse. Dans. Danse. Dans. Danse. Dans. Danse. Spille. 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 Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Syng. Synge. Syng. Synge. Syng. Synge. Syng. Synge. Svømme. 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 Skære. Kutte opp. Skære. Kutte opp. Skære.
Kutte opp. Skære. Kutte opp. Tegne. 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 Rør ved. Topper. Rør ved. Topper. Rør ved. Topper. Rør ved. Topper. Løb. Løbe. Løb. Løbe. Hoppe. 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 Dans. Danse. Dans. Danse. Spille. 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 Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Syng. Synge. Syng. Synge. Svømme. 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 Skære. Kutte opp. Skære. Kutte opp. Tegne. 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 Rør ved. Topper. Rør ved. Topper. Skrig. Gråte. Skrig. Gråte. Skrig. Gråte. Skrig. Gråte. Synes godt om. Som. Synes godt om. Som. Synes godt om. Som. Synes godt om. Som. Takke. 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 Møde. Møte. Møde. Møte. Møde. Møte. Møde. Møte. Vask. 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 Have på. Ha på. Have på. Ha på. Have på. Ha på. Have på. Ha på. Vente. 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 Hold op. Stoppe. Hold op. Stoppe. Hold op. Stoppe. Hold op. Stoppe. Dø. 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 Bine. Slips. Bine. Slips. Bine. Slips. Bine. Slips. Skrig. Gråte. Skrig. Gråte. Synes godt om. Som. Synes godt om. Som. Takke. Takke. Takke.
Opptake. Møde. Møte. Møde. Møte. Vask. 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 Have på. Ha på. Have på. Ha på. Vente. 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 Hold op. Stoppe. Hold op. Stoppe. Dø. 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 Bene. Slips. Bene. Slips. Direkte. Bo. Direkte. Bo. Direkte. Bo. Direkte. Bo. Efter. Etter. Efter. Etter. Efter. Etter. Efter. Etter. Igen. En gang til. Igen. En gang til. Igen. En gang til. Igen. En gang til. Ved. Av. Ved. Av. Ved. Av. Ved. Av. Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. Nå. Nu. Nå. Nu. Nå. Nu. Nå. Ud. Ute. Ud. Ute. Ud. Ute. Ud. Ute. Meget. Vældig. Meget. Vældig. Meget. Vældig. Meget. Vældig. Hvornår? Når. Hvornår? Når. Hvornår? Når. Hvornår? Når. Direkte. Bo. Direkte. Bo. Efter. Etter. Efter. Etter. Igen. En gang til. Igen. En gang til. Ved. Av. Ved. Av. Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. Nå. Nu. Nå. Ud. Ute. Ud. Ute. Meget. Vældig. Meget. Vældig. Hvornår? Når. Hvornår? Når. Hvor?
Hvor. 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 På. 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 I. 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 Lykkelig. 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 Pen. Hyggelig. Pen. Hyggelig. Pen. Hyggelig. Pen. Hyggelig. Kold. Kald. Kold. Kald. Kold. Kald. Kold. Kald. Fedt nok. Kul. Fedt nok. Kul. Fedt nok. Kul. Fedt nok. Kul. Hed. Varmt. Hed. Varmt. Hed. Varmt. Hed. Varmt. Varm. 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 Sød. Sødt. Sød. Sødt. Sød. Sødt. Sød. Sødt. Hvor. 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 På. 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 I. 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 Lykkelig. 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 Pen. Hyggelig. Pen. Hyggelig. Kold. Kald. Kold. Kald. Fedt nok. Kul. Fedt nok. Kul. Hed. Varmt. Hed. Varmt. Varm. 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 Sød. Sødt. Sød. Sødt. Stor. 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 Lille. Liten. Lille. Liten. Lille. Liten. Lille. Liten. Ren. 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 Snavset. Skitten. Snavset. Skitten. Snavset. Skitten. Snavset.
Skitten. Tør. Tørke. Tør. Tørke. Tør. Tørke. Tør. Tørke. Våd. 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 Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Langsom. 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 Godt. Flink. Godt. Flink. Godt. Flink. Godt. Flink. Dårlig. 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 Stor. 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 Lille. Liten. Lille. Liten. Ren. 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 Snavset. Skitten. Snavset. Skitten. Tør. Tørke. Tør. Tørke. Våd. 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 Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Langsom. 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 Godt. Flink. Godt. Flink. Dårlig. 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 Let. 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 Høy. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 Ung. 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 Færdig. Fattige. Færdig. Fattige. Færdig.
Fattige. Fattig. Fattige. Rik. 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 Farve. Farge. Farve. Farge. Farve. Farge. Farve. Farge. Lett. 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 Høy. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 Ung. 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 Fattig. Fattige. Fattig. Fattige. Rik. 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 Farve. Farge. Farve. Farge. Grøn. Grønn. Grøn. Grønn. Grøn. Grønn. Grøn. Grønn. Rød. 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 Gul. Gull. Gul. Gull. Gul. Gull. Gul. Gull. Sort. Svart. Sort. Svart. Sort. Svart. Sort. Svart. Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Ged. Geit. Ged. Geit. Ged. Geit. Ged. Geit. An. E. An. E. An. E. An. Grøn. Grønn. Grøn. Grønn. Rød. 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 Gul. Gull. Gul.
gull. Sort. Svart. Sort. Svart. Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Ged. Geit. Ged. Geit. A. An. A. An. Slang. Slange. Slang. Slange. Slang. Slange. Slang. Slange. Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. Tommel. Tommelfinger. Tommel. Tommelfinger. Tommel. Tommelfinger. Tommel. To. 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 Tand. Dom. Tand. Dom. Tand. Dom. Tand. Dom. Mave. Mage. Mave. Mage. Mave. Mage. Mave. Mage. Knæ. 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 Tilbage. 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 Albu. Albue. Albu. Albue. Albu. Albue. Albu. Albue. Slang. Slange. Slang. Slange. Bryst. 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 Skulder. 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 Tommelfinger. Tommel. Tommelfinger. Tommel. To. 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 Tand. Dom. Tand. Dom. Mave. Mage. Mave. Mage. Knæ. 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 Tilbage. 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 Albu. Albue. Albu. Albue. Læge.
doktor, le, doktor, le, doktor, le, doktor, am, sykepleier, am, sykepleier, am, sykepleier, am, sykepleier, tannlege, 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 lea, lærer, lea, lærer, lea, lærer, lea, lærer, politimann, politibetjent, politimann, politibetjent, politimann, politibetjent, politimann, politibetjent, brandmann, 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 familie, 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 far, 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 mor, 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 forældre, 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 læge, doktor, læge, doktor, amme, sykepleier, amme, sykepleier, tannlæge, tannlege, tannlæge, tannlege, lea, lærer, lea, lærer, politimann, politibetjent, politimann, politibetjent, brandmann, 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 familie, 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 far, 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 mor, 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 forældre, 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 farfar, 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 bedstemor, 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 datter, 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 søn, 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 søn,
Sønn. Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Blyant. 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 Lineal. Hersker. Lineal. Hersker. Lineal. Hersker. Lineal. Hersker. Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. Sønn. Søn. Sønn. Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Blyant. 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 Lineal. Hersker. Lineal. Hersker. Pinalhus. Blyant tilfelle. Pinalhus. Blyant tilfelle. Pinalhus. Blyant tilfelle. Pinalhus. Blyant tilfelle. Viskeleder. Viskelær. Viskeleder. Viskelær. Viskeleder. Viskelær. Viskeleder. Viskelær. Notesbog. Notesbok. Notesbog. Notesbok. Notesbog. Notesbok. Notesbog. Notesbok. Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Frokost. Lunch. Frokost. Lunch. Frokost. Lunch. Frokost. Lunch. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad.
Middag. Aftensmad. Middag. Køkken. Kjøkken. Køkken. Kjøkken. Køkken. Kjøkken. Køkken. Kjøkken. Svinekød. Svinekjøtt. Svinekød. Svinekjøtt. Svinekød. Svinekjøtt. Svinekød. Svinekjøtt. Pinalhus. Blyant tilfelle. Pinalhus. Blyant tilfelle. Viskeleder. Viskelær. Viskeleder. Viskelær. Notesbog. Notesbok. Notesbog. Notesbok. Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Frokost. Lunch. Frokost. Lunch. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Køkken. Kjøkken. Køkken. Kjøkken. Svinekød. Svinekjøtt. Svinekød. Svinekjøtt. Grønnsag. Grønnsak. Grønnsag. Grønnsak. Grønnsag. Grønnsak. Grønnsag. Grønnsak. Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. Tallerken. Plade. Tallerken. Plade. Tallerken. Plade. Tallerken. Tøj. Klær. Tøj. Klær. Tøj. Klær. Tøj. Klær. Kasket. Lok. Kasket. Lok. Kasket. Lok. Kasket. Lok. Stoler. Støvler. Stoler. Støvler. Stoler. Støvler. Stoler. Støvler. Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Grønnsag. Grønnsak. Grønnsag. Grønnsak. Gaffel. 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 Kniv. Kniv. Kniv.
Kniv. Plade. Tallerken. Plade. Tallerken. Tøj. Klær. Tøj. Klær. Kasket. Lok. Kasket. Lok. Stoler. Støvler. Stoler. Støvler. Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. Skjørt. Nederdel. Skjørt. Nederdel. Skjørt. Nederdel. Skjørt. Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Ankomme. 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 Afslut. Bliv færdig. Afslut. Bliv færdig. Afslut. Bliv færdig. Afslut. Bliv færdig. Punkt. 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 Nederdel. Skjørt. Nederdel. Skjørt. Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Ankomme. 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 Afslut. Bliv færdig. Afslut. Bliv færdig. Punkt. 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 Underviser.
Lære bort. Underviser. Lære bort. Underviser. Lære bort. Underviser. Lære bort. Lære. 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 Spørg. Spørre. Spørg. Spørre. Spørg. Spørre. Spørg. Spørre. Svar. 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 Læs. Læse. Læs. Læse. Læs. Læse. Læs. Læse. Tale. Snakke. Tale. Snakke. Tale. Snakke. Tale. Snakke. Skrive. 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 Tænke. Synes at. Tænke. Synes at. Tænke. Synes at. Tænke. Synes at. Forstå. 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 Ros. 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 Underviser. Lære bort. Underviser. Lære bort. Lære. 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 Spørg. Spørre. Spørg. Spørre. Svar. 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 Læs. Læse. Læs. Læse. Tale. Snakke. Tale. Snakke. Skrive. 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 Tænke. Synes at. Tænke. Synes at. Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. Prøvet. Prøve. Prøvet. Prøve. Prøvet. Prøve. Prøvet. Bro. Bruk. Bro. Bruk. Bro. Bruk. Bro. Bruk. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Laver mad.
kok, hugge, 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 fylle, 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 drikke, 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 spise, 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 brug for, trænge, brug for, trænge, brug for, trænge, brug for, trænge, tælle, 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 hvile, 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 prøve, prøvet, prøve, prøvet, bro, bruk, bro, bruk, lavermad, kok, lavermad, kok, hugge, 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 fylle, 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 drikke, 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 spise, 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 brug for, trænge, brug for, trænge, tælle, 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 betale, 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 lave om, ændring, lave om, ændring, lave om, ændring, lave om, ændring, få, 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 låne, låna, låne, låna, låne, låna, låne, låna, sälja, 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 god förnöjelse, nyt, god förnöjelse, nyt, god förnöjelse, nyt, god förnöjelse, nyt, mailing, maling, mailing, maling, mailing, maling, mailing, maling, invitere, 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 invitere,
Invitere. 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 Finne. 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 Trække. Dra. Trække. Dra. Trække. Dra. Trække. Dra. Betale. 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 Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. Nyt. God fornøjelse. Nyt. Maling. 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 Inviter. Invitere. Inviter. Invitere. Finde. Finne. Finde. Finne. Trække. Dra. Trække. Dra. Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Tage. Tå. Tage. Tå. Tage. Tå. Tage. Tå. Pause. Gå i stykker. Pause. Gå i stykker. Pause. Gå i stykker. Pause. Gå i stykker. Kontakt. Bytte om. Kontakt. Bytte om. Kontakt. Bytte om. Kontakt. Bytte om. Tur. Sving. Tur. Sving. Tur. Sving. Tur. Sving. Følge efter. Følg. Følge efter. Følg. Følge efter. Følg. Følge efter. Følg. Råbe. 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 Føle. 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 Undskyldning. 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 Håber. Håb. Håber. Håb. Håber. Håb. Håber. Håb. Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Tage. Tå. Tage. Tå. Pause. Gå i stykker. Pause.
Gå i stykker. Kontakt. Bytte om. Kontakt. Bytte om. Tur. Sving. Tur. Sving. Følge efter. Følg. Følge efter. Følg. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håper. Håp. Håper. Håp. Bekymre. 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 Kærlighed. Kjærlighet. Kærlighed. Kjærlighet. Kærlighed. Kjærlighet. Kærlighed. Kjærlighet. Had. Hat. Had. Hat. Had. Hat. Had. Hat. Smil. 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 Grine. Latter. Grine. Latter. Grine. Latter. Grine. Latter. Søvn. Sove. Søvn. Sove. Søvn. Sove. Søvn. Sove. Drøm. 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 Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Børste. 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 Køer. Kjøre. Køer. Kjøre. Køer. Kjøre. Køer. Kjøre. Bekymre. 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 Kærlighed. Kjærlighet. Kærlighed. Kjærlighet. Had. Hat. Had. Hat. Smil. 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 Grine. Latter. Grine. Latter. Søvn. Sove. Søvn. Sove. Drøm. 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 Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Børste. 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 Køer. Kjøre. Køer. Kjøre. Besøg.
besök, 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 arbejde, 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 dræbe, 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 holde, beholde, holde, beholde, holde, beholde, holde, beholde, gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip av, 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 plock, plocka, plock, plocka, plock, plocka, plock, plocka, sitta, sätta, sitte, sätta, sitte, sätta, sitte, sätta, passa, passera, passa, passera, passa, passera, passa, passera, advise, vise fram, advise, vise fram, advise, vise fram, advise, vise fram, sett, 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 besök, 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 arbejde, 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 dræbe, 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 holde, beholde, holde, beholde, gå glip af, gå glip av, gå glip af, gå glip av, pluk, plukke, pluk, plukke, sitte, sätta, sitte, sätta, passa, passera, passa, passera, advise, vise fram, advise, vise fram, sett, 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 post, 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 sinne, sända, sinne, sända, sinne, sända, sinne, sända, bevega sig, bevega sig, bevega sig, bevega sig, bevega sig, bevege sig, bevege sig, bevege sig, bliv, opholde sig, bliv, opholde sig, bliv, opholde sig, bliv,
Oppholde seg. Efterår. Falle. Efterår. Falle. Efterår. Falle. Efterår. Falle. Blæse. Blåse. Blæse. Blåse. Blæse. Blåse. Blæse. Blåse. Dyrke. Vokse. Dyrke. Vokse. Dyrke. Vokse. Dyrke. Vokse. Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Post. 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 Sende. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Opholde sig. Bliv. Opholde sig. Efterår. Falle. Efterår. Falle. Blæse. Blåse. Blæse. Blåse. Dyrke. Vokse. Dyrke. Vokse. Brun. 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 Grå. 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 Lilla. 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 Følelse. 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 Vred. Sint. Vred. Sint. Vred. Sint. Vred. Sint. Trist. Lei seg. Trist. Lei seg. Trist. Lei seg. Trist. Lei seg. Undskyld. Unnskyld. Undskyld. Unnskyld. Undskyld. Unnskyld. Undskyld. Unnskyld. Vær. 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 Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Sur. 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 Saltet. Salt. Saltet. Salt. Saltet.
Salt. Saltet. Salt. Alene. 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 Smuk. Vakker. Smuk. Vakker. Smuk. Vakker. Smuk. Vakker. Følelse. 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 Vred. Sint. Vred. Sint. Trist. Lei seg. Trist. Lei seg. Undskyld. Unnskyld. Undskyld. Unnskyld. Vær. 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 Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Sur. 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 Saltet. Salt. Saltet. Salt. Alene. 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 Smuk. Vakker. Smuk. Vakker. Grim. Stygg. Grim. Stygg. Grim. Stygg. Grim. Stygg. Sulten. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Nåværende. Til stede. Nåværende. Til stede. Nåværende. Til stede. Nåværende. Store. Flott. Store. Flott. Store. Flott. Store. Flott. Rett. Ikke sant. Rett. Ikke sant. Rett. Ikke sant. Rett. Ikke sant. Vål. Rund. Vål. Rund. Vål. Rund. Vål. Rund. Sy. Jeg vil. Sy. Jeg vil. Sy. Jeg vil. Sy. Jeg vil. Grim. Stygg. Grim. Stygg. Sulten. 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 Dyrt. Dyrt. Dyrt.
dyrt, billig, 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 fraværende, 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 til stede, nåværende, til stede, nåværende, store, flott, store, flott, ret, ikke sant, ret, ikke sant, vold, rund, vold, rund, sy, jeg vil, sy, jeg vil, lige, bare, lige, bare, lige, bare, lige, bare, sikker, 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 tørstig, tørst, tørstig, tørst, tørstig, tørst, tørstig, tørst, tyk, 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 tynd, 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 svag, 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 stærk, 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 begge, båda, begge, båda, begge, båda, begge, båda, et kors, på tv-ers, et kors, på tv-ers, et kors, på tv-ers, et kors, på tv-ers, rundt om, rundt, rundt om, rundt, rundt om, rundt, rundt om, rundt, lige, bare, lige, bare, sikker, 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 tørstig, tørst, tørstig, tørst, tyk, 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 tynd, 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 svag, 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 stærk, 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 begge, båda, begge, båda, et kors, på tv-ers, et kors, på tv-ers, rundt om, rundt, rundt om, rundt, baglæns,
bakover, baulens, bakover, baulens, bakover, baulens, bakover, bag, bak, bag, bak, bag, bak, bag, bak. Måske kan være. Måske kan være. Måske kan være. Måske kan være. Aldrig. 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 Temmelig. Ganske. Temmelig. Ganske. Temmelig. Ganske. Temmelig. Ganske. Sammen. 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 Før. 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 Altid. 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 Mellem. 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 Så længe. Før. Så længe. Før. Så længe. Før. Så længe. Før. Baglæns. Bakover. Baglæns. Bakover. Bag. Bak. Bag. Bak. Måske. Kan være. Måske. Kan være. Aldrig. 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 Temmelig. Ganske. Temmelig. Ganske. Sammen. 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 Før. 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 Altid. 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 Mellem. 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 Så længe. Før. Så længe. Før.